Goddag. Jeg har lige været inde på nettet og læst omkring Chili Claus, også kendt som Claus Wunderhits. Og der siger de, at de habaneroer, som han spiser, han udskifter med peberfrugt. Og det synes jeg, det er ret skidt, fordi at habanero, det er jo ikke så slemt, altså. Så min egen stille protest, og for at bevise, at det godt kan lade sig gøre, for folk, der heller ikke spiser ret meget stærk mad, så vil jeg prøve at tage en. Jeg har lige åbnet pakken her. Jeg ved ikke, om I kan læse, hvad der står, men det er en stærk habanero og en stærk jalapeno. Og jalapeno gider jeg ikke, fordi den er ikke så stærk. Men det er sådan en lille sag her. Den er ret stor, men jeg tror egentlig ikke, den er ret stærk, fordi den ligner egentlig bare en peberfrugt. Men der er jeg gerne for at prøve at se, så stærk kan den jo heller ikke være. Man kan godt mærke det allerede der. Den kommer lidt efter lidt, men jeg tror den bliver stærk alligevel. Det værste det er nok, man må ikke rigtig drikke noget vand. Det er bedre. Det er bedre at vende sig til smerten. Hvis du drikker, så dulmer det smerten. Måske et par sekunder. Men så kommer den lige så slem igen efter. Hvis du bare vender dig til smerten, så bliver den jo ikke stærkere end det, den allerede er der. Jeg vidste godt, den vil blive stærk. Nej, ikke så stærk. Men det, jeg kan næsten ikke tale, fordi Men jeg skal bare lige øjnene de løber i vand, og det er varmt, og hvis der er nogen, der skulle tro, at det er en falsk reaktion, så prøv selv at spise en. Jeg har 5 flere, hvis der er. Det må godt på mine. Jeg synes faktisk ikke, det var med i ørerne. Det nærmer alt andet i hovedet. Og min brystkasse og mit hjerte. Nu har jeg mig i vand. Så er det bare at vende sig til det. Hvis det er nu, at der er en ghost chili. En ghost chili, den bliver stærkere og stærkere. Og mange de ender på hospital, fordi til sidst så kan de ikke holde det ud. Og den bliver ved med at blive stærkere. Men jeg prøver bare lige at kameraet køre, fordi det gør ondt. Jeg ved, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg må bare vente på, at det går over. Men jeg har da fortrudt, det vil jeg sige. Jeg glemmer det hver gang. Sådan noget stærk chili og jalapeno og habanero, det er sjovt at spise, synes jeg, på grund af konkurrencen. Men ikke så meget på grund af smagen, vil jeg sige. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg har lyst til at tage noget at drikke. Og jeg er svimmel, og det gør så ondt i min mund, mit læber og mit hjerte, og jeg føler bare, at jeg er ved at besvime nu faktisk.
håber meget snart det går, fordi jeg så bliver nødt til at prøve med noget mælk. Det begynder at snurre i armene nu. Virkelig som om, jeg ved ikke. Jeg vil fraråde alle at gøre det. Jeg har lige telefonen op, fordi hvis bare lige hvis nu det skulle gå helt galt, så kan jeg ringe til hospitalet eller noget. Jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet den så slemt før. Jeg er nødt til at prøve noget mælk. Jeg slukker her.